Nu er det Nina, der ringer til Julie. Nina, det er Julies bedste veninde. Nina ringer for at høre, hvordan hun har det. Godt, siger Julie, og tusind tak, fordi du kom i går. Det var så lidt. Fik du sovet i nat? Ja, jeg er helt rolig i dag. Det er så dejligt. Jeg tror, jeg kan komme til at nyde det her halvår. Jeg tror, det er godt for os at mærke, at vi giver hinanden plads. Det er jeg glad for at høre, siger Nina. Men det lyder ikke, som om hun tror på hende. Det må også være mærkeligt at se sin bedste veninde have et sammenbrud den ene dag, og 24 timer senere er hun nærmest lykkelig. Hvad laver du, spørger Nina. Ikke noget. Kommer du ikke over og spiser hos os i aften? Du kan også sove her, hvis du vil. Men Julie vil gerne blive hjemme og nyde, at hun endelig har det lidt godt. Nina siger, hun skal love at ringe, hvis hun får brug for at snakke, og sådan er det altid med Nina. Julie må ringe klokken 3 om natten, hvis det skulle være. Det gælder selvfølgelig også den anden vej, men Nina har været kæreste med René i snart 15 år, og de har aldrig nogen problemer. Virkelig ingen. De er hinandens bedste venner og har god sex, og imens alle deres venner går fra hinanden, holder de bare sammen som det letteste i verden. Julie har kun set Nina græde en eneste gang, og det var da hendes far døde for nogle år siden. Hun sætter en Leonard Cohen-plade på og skruer højt op. Hun var ikke særlig vild med Leonard Cohen, før hun mødte Kasper. Men nu elsker hun ham, fordi Kasper elsker ham. Sådan noget smitter af. Julie kan tydeligt huske første gang Kasper spillede Halleluja for hende. Den var simpelthen så smuk, og de var så forelskede, og Kasper trak den ene CD frem efter den anden og åbnede en helt ny verden for hende. Og siden da har Leonard Cohen været fast akkompagnement til deres liv. De har spist og elsket og haft gæster og skændtes og grinet og grædt til hans musik. Kasper lytter meget til teksterne og siger, at Cohen egentlig mest er digter. Men Julie lytter kun til melodierne og hans dybe stemme. Hendes yndlingsplade er Various Positions, hvor både Hallelujah og Coming Back to You er på. Det er også Kaspers yndlingsplade, men det er ikke noget at være flov over. De har bare samme smag. Julie kysser sin ring og kommer til at græde, men denne gang er det af glæde. Min kærlighed er intakt, hvisker hun. Min kærlighed er intakt. På trods af alle de slag og den angst, Kasper har påført hende, så er hendes kærlighed stor nok til at bære det. Ikke en splint er gået af det. Han har brudt hendes tillid, men det er ikke til at se. Hun vil altid elske ham. Altid.